Hvad er det for noget? Altså, det er jo en kæmpe legeplads. Og så er det en meget kærlig og omsorgsfuld bunke af mennesker og sammenhængen, som er helt vidunderlig. Det er meget trygt og lykkeligt og føles som det nærmeste, man kommer et andet hjem, vil jeg sige. Jeg må ikke sige det til min kone, det føles næsten som en elskerinde. Vi synes, det er helt oligark.